Jamen, der er ikke så meget mere i det. Kopnudler. Kopnudler. Nu skal jeg have frokost. Vi skal snakke om den her. Og kopnudler, det tager kun 3 minutter. Og jeg synes også efterhånden, at folk er blevet... Og jeg synes også, der er kommet et ret godt udvalg af dem. Og det, jeg synes ikke reklame for den her, faktisk det modsatte. Og det er fordi, min tanke var, at... Gud, hvor kan man gøre det nemt. Selv med sine rester. På en god måde. Hvor du både kan tage det med som madpakke og lave det sådan instant, sådan lige nu. Og hvor jeg tænker, at du får noget mere, hvad skal man sige, smag og næringsværdi for pengene. For få penge. Og så samtidig får du brugt dine rester. Og det er jo faktisk lige det med resterne, som jeg synes er det, som er det helt vigtige. Og ikke fordi jeg vil skyde den her ned, men jeg tror, vi kan gøre det bedre. Så det gør vi. Den her. Ud med den. Ind med glasset. De kommer i alle mulige forskellige størrelser. Det kommer an på, hvor sulten du er. Men i de her glas, der skal vi følge noget i. Jeg har fundet dem her. Det er så nogle udon-nudler. Og de er forkogte, så de skal ikke have noget. De skal faktisk bare varmes. Og det er så smart. Jeg ville egentlig have haft dem i sådan nogle helt klassiske hvide nudler, som egentlig minder lidt om dem, man ligesom har i kopperne. Men det var der ikke lige der, hvor jeg handlede ind. Jeg synes også, det er dejligt, at der er noget tekstur i dem her. Og det der er ved det. Nu bliver det spændende. Fordi nu skal vi have tømt køleskabet. Og vi skal have tømt køleskabet for det, som kan være i Thomas' køleskab. Og nu med lidt rester, lidt grøntsager og hvad vi ellers har. Så nu skal vi se, hvad vi kan finde. Altså grøntsager, det her er der altid en eller anden form for. Måske var det ikke helt så godt, som jeg lige havde håbet. Så er der noget kylling. Sukker er der. Nu må vi lige jazz med det her. Ej, jeg kigger sgu lige i fryseren også. Et af marmebønner. Det kan også være ærter. Men det her... Ja, det kan også være en wokret. Det her. Det er snydeversionen, eller hvad det nu er. Fordi, rent praktisk, så synes jeg sagtens, du kan lave den her bare med sådan en lille smule bouillonpulver. Køb sådan noget rigeligt, men det skal være pulver. Eller den lille flydende der. Og hvis det er den flydende, så tager du et lille glas og laver en lille, hvad hedder det, en du har ved siden af, med lidt flydende bouillon. Du skal tage en lille smule soja, måske lidt fiskesovs, måske sådan en lille smule sådan lidt eddikeagtige ting, så det giver lidt syre. Jeg skal tage den her, og så kombinere med de andre. Nu er vi faktisk klar til at køre. Men det er noget, I skal tænke, det her. Sætter lige verdens grimmeste elkog herover. Og nu er min tanke, at vi skal lave de her kopnudler. Det var ikke, at den skulle larme så meget. Men rent faktisk, det jeg vil gøre. Tag basen. Okay, det kan godt være lige... Det er ikke så stort et glas, der. Men til kopnudler vil du gerne have mange nudler. Jeg vil i hvert fald. Til det skal vi have lidt grønt i. Jeg har et par sukkerærter her. Og en lille smule broccoli. Så har jeg lidt edamamebønner. Og lige et par champignon. Og her er det gode. Hvis du har noget kød til dagen før, perfekt. Vi fik kylling. Så jeg har noget af det her brystkød, som vi alligevel ikke rigtig gider at spise. Det er jo tilberedt. Tag lige og trævle en lille smule af det i. Det kan godt være, at det her glas ikke er helt stort nok. Det kan være, at det må lide for mine ambitioner her, at jeg gerne vil have meget mere, end det kan lade sig gøre. Find en større glas, hvis det er. Nu skal jeg ikke nævne mit flytterod igen, men der er en hel kasse med glas et eller andet sted, som jeg ikke har fundet endnu. Tag din champignon. Og her, det der er ret vigtigt, det er, at du holder ting ret tyndt, fordi så skal det ikke have tilberedt så lang tid, fordi vi skal jo gerne have, at det skulle
minde lidt om, hvad skal man sige, den anden her, hvor det kun tager 3 minutter. Og det her, det var bare det udvalg af grønt, som jeg havde, der lå og var ved at dø alligevel. Jeg har også haft kål i, men det krævede vist et større glas. Så lave små buketter af det her blomkål. Fordi hvis det bliver for store stykker, bliver det aldrig færdigt. Ej, det kunne være fedt, hvis jeg lige kunne have lidt mere. Okay, glasset er for lille. Skal vi ikke bare blive enige om det? Så for formålets skyld, så laver vi lige en halv portion af den. Af nudlerne. Hvor er det andet glas? Her. Det var da ikke fordi, at jeg tog fejl på nogen måde. Kom lidt kylling i begge to. Så det var bare fordi, jeg skulle lave to. Jeg vidste det bare ikke endnu. Kom lidt grønt i. De her sukker er der. De skal ikke have særlig lang tid, så er de også tilberedt. Sådan. Og så er der den her. Lille broccoli. Røg I altså lige der til siden. Broccolistængler kan sagtens spises. De skal bare skæres tyndt. Sjovt nok, så smager det lige så meget af broccoli som alt andet. Sådan. Det der er smart, hvis det er sådan en madpakketing her, så tager du lige og kommer lidt frosne, et edamamebønner eller ærter eller et eller andet ovenpå, så står der noget kylling, og du ved, at du ikke har plads i køleskabet nogen steder, så har du de der frosne bønner til at bare holde det en lille smule køligt. Du skal nok have lidt flere end det der. Men tanken er i hvert fald, det er nærmest et køleelement. Nu har jeg det her instant miso-suppe. Sjov nok. Et brev her. Det kræver 1,5 deciliter. Hvad hedder det? Det kræver 1,5 deciliter kogende vand. Det tror jeg lige præcis er det, der kan være her i. Og mit bedste bud er, at den her miso-suppe koster ca. 20 kr. For 3 pakker. Du kan købe nogle, der er endnu billigere. Det kan vi godt lide. Får den anden også lige ind her. Kom koriander på. Majs. Hvis du har et kogt æg, lige kom det ned i. Altså, det er sådan set ligesom du bestemmer. Det er ramen to go, det her. Og så siger vi, nu skal vi på arbejde. Har du dem her? Sæt i køleskabet. Så nu siger vi lige det sådan en lille lækker container. Og her. Så tager vi og åbner vores soja. Så laver vi sådan en lille en her med. Det er ligesom sådan en tare. Det her, det er mirin. Det er ikke nødvendigt, at putter det i, hvis I ikke har det. Selvfølgelig stod det under olie. Lidt sesamolie i. Og måske en lille smule chili, hvis I gerne vil have det lidt stærkt. Stødt sort peber. Det her, det er sådan en dressing, du lige kommer ovenpå for at give en lille smule ekstra lækkerhed. Og nu er tanken så, at du kommer på arbejde. Og her skal I tænke, 1. Jeg får god mad i maven. 2. Jeg bruger nogle rester. 2. Jeg bruger nogle rester. 3. Du ved lige præcis, ja okay, det der, hvad hedder det, bouillonpulver, det ved jeg så ikke. Men du ved i størstedelen af, hvad det er, at du får i maven. Du kan selvfølgelig lave noget hjemmelavet bouillon også, som du selv har med, eller du ved, sådan koncentreret form, som du kommer i. Du kan dehydrere det og tørre det og alt muligt. Du kan gøre det meget svært for dig selv. Men køb en god bouillonpulver, så kan man sige, kommer du på arbejde? Vil du lige sætte elkanden over? Ja, så gerne. Og så kommer du bare og laver den her. Lukker du til. Lad den lige stå. Ganske kort. Og når den har stået de der plus minus 2-3 minutter, så er den klar. Det skal vi godt vente på.
Men mens vi venter, så kan vi også sige, det fede ved det her er også, har du nogle nudler fra aftenen før? Det kunne så rart være en lille smule spaghetti, som ikke er blandet i med alt muligt. Altså, pasta er pasta. Brug det. Har du grøntsager, stegt oksekød, måske en lille rest laks, et eller andet, kom det i. Altså, det behøver sikkert være meget sværere end det. Og det er jo det, der er tanken med alt det her, det er, hvor nemt kan vi gøre det, og hvor lækkert og billigt. Der er også dem der er glade for det der meal prep, om man vil. Jamen, det her kan du også godt gøre klar til flere dage. Jeg ville have haft sådan en tynd, hvad hedder det, kål i. Det var der ikke plads til. Kan vi ikke bare sige, det er nok nu? Så kom en lille smule af din tarte oveni. Det blev sådan set det hele for mig. Se om du kan finde dit bestik. Og så er det jo bare at få rodet godt rundt i den her. Så kan du fandme sige, hvad du vil. Men jeg garanterer dig, at det her det smager bedre end det der købte noget. Ikke jeg er forudindtaget. Altså, sagt grimt, så smager det ligesom koppen ud, der bare godt. Og du kan selv vælge, hvilken vej du vil med det. Det her dækker jo også alle dine, hvad skal man sige, synes jeg, behov i et måltid. Fordi du får noget stivelseagtigt, et eller andet, som er mætter. Du får en lille smule kød, du får din grøntsager, og så får du den der varme suppe, som egentlig giver det der, den giver lidt kram. Det her, det er næsten tosset, hvis du render og køber det. Siger det mig, her er mad for ingen penge. Lav det selv. Find nogle lidt større glas, så du kan have lidt flere grøntsager i. Det behøver sikkert være det. Og hvis du ikke har den her miso-suppe, jamen så kan du købe, tage ned i din asiatiske grønthandler, eller hvor du lige køber sådan nogle lidt sjove ting. Køb sådan noget instant-suppe. Der er alle mulige slags. Du kan også bare købe en god bouillon. Hvad hedder sådan en tørret bouillonpulver. Kom det i. Så skal du bare smage til med lidt ekstra, måske lidt soja og ting og sager, for at det lige får lidt karakter. Men mere behøver du ikke. Hvis du gerne vil have den her miso-ting, kom en klat miso i bunden. Jeg synes, det virker ret nemt. Og nu hvor vi snart går ind i vintermåneden, så kommer det her til at redde dig helt vildt. Det lover jeg dig. Det behøver sikkert være så svært. Tænk over, hvad du køber. Og det du køber, det skal du få spist. Det var en løftet pegefinger. Jamen, der er ikke så meget mere i det. Kom nu der. Nu skal jeg have frokost.